Ja, yeah, det gjorde jeg faktisk. Så kunne jeg bare se den komme, og så lavede jeg fuld spindestop, ligesom sidste weekend. Så slugte den den. En måler eller sådan noget? Lidt over måske? Kan jeg i hvert fald ikke trække... Okay, den er faktisk fin. Det er en god spisefisk, det her. Dyr. Nej. Det er en god spisefisk, det her. Prøv at se den. Prøv at tjekke den. Den er sgu god, den her. Ja, den er 45 eller sådan noget. Godt tyk. Se! Den er god. Den er sgu bedre, end jeg lige troede. Ja, det kan da godt være, at... Det er sgu en god fisk. Prøv at se den. Ej, hvor er den fed. Nej, hvor er den fed. Jeg føler, at du tog så roligt, at den er Det kunne jeg altså godt finde på at tage med hjem, den her. Dyr. Oj. Oj. Okay, så hvis du rykker herover. Der fik kommer sådan en tæt på her. Ja, jeg er også bare bange for. Den er fin, mand. Ja, den er. Den er rigtig fin. Jeg får bare lidt længere ud. Oj, den er det dig. Det er det. Den er imellem mine ben nu. Der. Den er der. Den gemmer sig her hos mig. Bare luk benene, bare luk benene. Ja. Ja, den er eddermame også tyk, den er. Den er rigtig tyk. Okay, det var fejl nummer 1. Luk benen. Den er eddermame stærk. Den er slet ikke færdig. Nej, den er ikke. Det er helt vildt. Den kæmper mere end den anden nærmest. Ja, den gør. What the fuck, man? Der, nu kommer den. Nej. Der er ham. Ej, den er god. Den er fandme lækker fisk, det der. Den er fin. Er det ikke tyk? Og så er den også godt igen. Ej, den er fin. Den er så fin. Den er 45 eller sådan noget, 46. Nu stopper du, Thijs, mand. Det er fint, du går helt herud, måske. Jeg kunne bare, men det der, det var rent, fordi jeg så den komme. Og så lavede jeg spinstop, og så tog den. Ja, og det er det, som... Og det er det, der er problemet med den der første gang. Vil du holde nettet? Og det er det, der var problemet før. Okay.